Hej. Hvad skal du i dag? Hvad skal du i dag? Skal du klippes? Det skal jeg, Anna. Men jeg forstår det jo ikke nu, før jeg kommer derud. Jeg sidder lige i min seng lige pt. Jeg er lige vågnet, derfor så ligner jeg lidt et mess. Det jeg egentlig bare vil sige, det er hej og velkommen til det video her, som jeg bliver en lille vlog sammen med mig og lille Albert. For hun skal ud og klippes i dag. Så det er bare sådan lidt en dag med mig og Albert, hvor hun skal ud og klippes, fordi hun har fået meget, meget lang pels. Skal jeg sige, hun er for sig min lille shih tzu. Lige nu er hun bare glad for at blive lidt nusset. Og Nala er herovre. Har du fået en bamseklip? Er du blevet så fin nu? Jeg ved ikke, om du ligner mere nu. Jeg har fået den forkerte hund med hjemme. Åh oh, nej! Hvad sker der med dig? Har vi købt en ny godbid til dig, som du skal prøve nu? Det er sådan en lille sandwich, du får. Ja, dygtig pige. Så vi er kommet hjem nu efter alt, hun har fået sin lille klipning, og hun er simpelthen bare blevet så fin. Og Nala synes også, at hun er blevet så fin. Jeg kom lige hjem til, at jeg fik sådan en lille mail om, at jeg skulle hente en pakke ned med Spar fra Guldtuben af. Og jeg ved ikke, hvad det er, men jeg så noget på Isabel Riggenstrup Story, som betyder, at man er nomineret. Så jeg er sådan, hvad sker der? Jeg tænker lige, at jeg sætter mit kamera her nu. Og så skal jeg lige åbne pakken. Min mor er her også lige. Hej, hej. Jeg bliver altid så nervøs over sådan nogle ting her. Indeni ser den sådan her ud, der er noget konfetti. En kasket. Sådan der. Jeg er ikke så god til kasket, men altså, der er virkelig meget konfetti nede i. Og så er der så en trøje her, som der står Guldtuben på. Så noget her. Nej, nej! Mor, der står, tillykke, du er nomineret til Guldtuben 2018 i kategorien. Står der her, find svaret med at bruge den vedlagte lygte i et mørkt lokale. Vær den første til at offentliggøre, at du er nomineret. Jeg er fandme nomineret, men jeg ved ikke hvad endnu. Vi skal ind i et mørkt rum nu, mor. Ja. Det her er det seriøst, jeg fatter ikke, hvad jeg skal gøre nu. Vi har trøjen her. Det er dit mørk rum. Vi får den. Hvad? Wow! What? What? Nej, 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 nej! Hvad sker der? Jeg er nomineret i årets videoskaber. Det er legit årets YouTuber. Hvad fanden? Nej, nej, nej. Det er sindssygt, det her jo. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige det nu, men jeg vil bare sige tusind mega mange gange tak til alle jer, der har stemt på mig til den her kategori, og til alle jer, som synes, at jeg fortjener det. Det betyder uendelig vanvittigt meget for mig, og altså sådan, jeg håber, I ved, at alle jeres støtte er bare så taknemmelig for. Og hvis I synes, jeg fortjener at vinde årets videoskaber, så vil I selvfølgelig at stemme på mig, der er et link ned i beskrivelsesboksen, hvor det var sindssygt det her. Jeg ved så ikke, jeg rystede sådan helt i min hånd, fordi jeg slet ikke sådan, jeg forstår det overhovedet ikke. Nej, tusind tak til alle jer. Jeg kunne ikke have gjort det her uden jer. Det der er sket, det er, at jeg har været sådan ret meget op at køre over det her med Guldtuben. Jeg synes bare, det er mega sejt. Jeg er mega sådan glad og beæret over det. Jeg kan bare slet ikke sådan forstå det. Så er det sådan en af de vildeste kategorier, jeg bliver nomineret i hvert fald. Nu ringer min far til mig nu. Hej far. Det jeg egentlig prøvede på at sige, det var bare, at jeg er mega taknemmelig for den her nominering, og jeg glæder mig så meget. Jeg tror, at når den her video her kommer ud, så er det blevet offentliggjort, at alle nomineringerne er, eller det ved jeg, det er, fordi at den her video kommer sikkert måske lidt senere, end de forventede. Jeg er også nomineret til Guldtuben i årets Beauty & Fashion, og det er jeg fucking glad for også. Altså, jeg sådan, det var sindssygt, det der skete den dag, jeg fik det sådan at vide, fordi at det, jeg havde fået at vide, det var, at jeg har lavet noget dubbing til De Utrolige To. Jeg er sådan en pige i en sportsform, faktisk sammen med Camilla Frederikke, hvor vi så sidder og råber, for hende er mega stor fan af hende. Og det kan I også se og høre mig i biografen nu, eller ikke se mig, for jeg er en pige i en animation, men I kan høre min stemme. Jeg havde fået at vide, at der skulle læse nogle ekstra ting indover, jeg var sådan, okay, det var lidt mærkeligt, når videoen, eller når filmen, skulle ud ret snart, så kommer det så op til det sidste slide, hvor der står min yndlings-youtuber Anna Briang, fordi hun er nomineret i kategorien Årets Beauty & Fashion. Og jeg var sådan helt overwhelmed, og jeg var sådan mega forskrækket, eller sådan ikke forskrækket, jeg var så glad, at jeg kunne ikke forstå det. Den næste her, den skal du bare tage lige når den kommer op, fordi det er en af dem der, der skal være ægte, vi skal bare køre på. What? Kom. Min yndlings-youtuber Anna Briang. Ej, det kan jeg ikke sige. Kom. Min yndlings-youtuber Anna Briang, for hun er nomineret til Guldtuben i årets Beauty & Fashion. Du er nomineret i årets Beauty & Fashion til Guldtuben i år. Er du glad? Jeg er mega glad. Det er meget sådan uventet, det her. Jeg synes, det er jo en mega stærk sådan felt, så det havde jeg godt nok overhovedet ikke lige set komme. Er der noget, du gerne vil sige til dem, der har stemt? Jeg vil bare sige tusind tak til alle, der har stemt, og bare sige tusind tak til alle, som har støttet mig igennem alt det her, som jeg altid ser med og ser mine videoer og skriver søde kommentarer. Jeg troede, jeg skulle ind og lave speak igen. Ja.
What? Det første år, jeg nogensinde er nomineret til Guldtuben, og jeg er så fucking glad og taknemmelig over det. Jeg kan slet ikke beskrive min glæde. Jeg håber bare virkelig meget, at I vil støtte mig i det og stemme på mig, så vi kan vinde de her priser sammen, og så vi kan klare den her sammen. Det kunne være så fedt at vinde begge to selvfølgelig, men jeg vil være fucking glad for at vinde årets Beauty og Fashion. Altså sådan helt ekstremt, fordi det er bare det, som jeg går allermest op i her på min kanal. Men jeg sidder lige her nu, fordi at jeg fik taget en lille lur sammen med Elbe. Jeg er lidt rød i hovedet derfor, og derfor tænker jeg lige, at jeg vil lægge bare lige en lille bitte smule concealer og sådan lidt forskelligt der, fordi det kunne jeg godt tænke mig. Fordi at mig og min mor, vi skal lige et smut i IKEA og et smut i Bilka, fordi jeg har brug for nogle ting i mit værelse, fordi jeg rejser til Vietnam snart. Når I ser det video, jeg har enten været i Vietnam, eller så er jeg i Vietnam. Men jeg sætter bare lige lidt music on, og så lægger jeg noget makeup. Sikke en fin lille valg, du er blevet. Hej, Alva. Hun er lige her. Hun elsker bare lige her at sove. Mig og mor retter rundt i den IKEA og finder blomster, fordi jeg er blevet helt vild med blomster. De her er mega cute. Det er din skyld, jeg er blevet så glad for blomster, mor. Og du er bare så glad for, at jeg er blevet glad for blomster. Jeg har også købt en potteplante her, fordi jeg har købt en ananasplante. Det ved jeg ikke, om jeg viser, at jeg har købt, men jeg har købt en ananasplante. Sikke der en stor elevator. Hej! Jeg er kommet hjem, og jeg har egentlig bare siddet og hygget lidt sammen med min mor ind i stuen. Efter vi kom hjem fra Odense, hvor vi også lige var inde og spise med Carl's Juniors ind i Bilka. Og så jeg er sammen med min Alvaput. Hun er også begyndt til hundetræning faktisk. Det ved jeg ikke, om jeg har fået fortalt jer, men hun er begyndt til hundetræning, eller gået i hundeskole. Hun har været til 2 gange indtil videre. Ja, du er så god til det. Men jeg vil nu lige vise jer min ananasplante, som jeg har fået købt. Den er kæmpe stor, rent udsagt. Den er virkelig, virkelig fucking stor. Jeg kan ikke vide, at jeg elsker ananas, så det her er bare den sådan perfekte plante for mig. Og så købte jeg sådan her fake blomster her i IKEA, som jeg har sat over på mit bor herovre. Udover det, tusind tak, fordi I så med den video. Tak, fordi I gør alt det, I gør for mig. Og tak, fordi I har nomineret mig til Guldtuben. Jeg er så inderligt glad for det. Husk at like, subscribe og ses bare i min næste video. Hej!